se, hvad han kunne selv se. Vær forsigtig. Hej, Coney. Hvad er der i vejen? Er du blevet syg? Ja, forfærdelig, forfærdelig syg. Ikke hvid chokolade. Det gør mig oppustet og får mig til at prutte. Find noget andet. Så hvad fejler du egentlig? Se. Og fordi jeg ikke har det godt, kan jeg bede om alting. Nej. Jeg er det altså heller ikke så godt. Au. Også mig. Coney er blevet syg. Og de henter alt til en, som hun vil have. Så nu er vi også blevet syge. Hvor bliver min is af? Bobler! Jeg skal have flere bobler! Så hvor blev han af? I små stakler. Pia, jeg tror altså, at vi gik alt for langt. Nu er de jo virkelig blevet syge. Jeg er ked af det, cutie. Vi er nødt til at passe på dem. Yeah! Magic tears! Wow! Er der noget, som vi kan hente til jer?